Hej, vi er Anders og Jakob fra Strategy Lab. Vi vil gerne spørge dig, gør du nok for at skabe vækst i din virksomhed? Nu tænker du måske, jamen det er jo slet ikke alle virksomheder, der har et vækstpotentiale. Og det er så der, vi er nødt til at fortælle dig. Alle virksomheder har et vækstpotentiale. Hvis du tilhører den gruppe af virksomheder, som rigtig gerne vil lykkes med vækst, men har lidt svært ved at få det til at virke, så har du altså en udfordring. En stor udfordring. For et af hovedproblemerne omkring det der med vækst, det er, at alt for få virksomheder rent faktisk søger væksten. Du vil det måske gerne, men arbejder ikke helt systematisk og målrettet nok for at lykkes. Måske mangler du et fokus, og måske er du svært ved at overskue potentialet i dit marked. I Strategy Lab, der arbejder vi ud på principperne af det, vi kalder fast forward strategi. Vi hjælper virksomheder til at lykkes med deres vækstpotentiale på en målrettet og værdiskabende måde. Det er ikke svært at skabe vækst, men det kræver dedikation, fokus og nok også en god portion erfaring. Så gør du nok for at få vækst i din forretning? Hvis du er en af dem, der gerne vil skabe vækst i din forretning, så er du en af dem, vi rigtig gerne vil samarbejde med. Du kan se mere om fast forward strategi og hvordan vi arbejder inde på strategylab.dk. Vi glæder os rigtig meget til at høre fra dig.